Hej og velkommen til. Der findes et hav af forskellige stangstøvsugere, og vi hos Rent Hjem forstår godt, hvorfor det kan være svært at vælge, hvilken der er den rigtige for dig. Stangstøvsugere er i utrolig høj kurs. Det er de, fordi de er nemme at håndtere, og fordi de giver en rigtig høj frihedsgrad, i det de er ledningsfri. Vi skal i dag prøve at kigge på to af de nye stangstøvsugere fra Bosch. BBH 22042 og BBH Move 1N. Grundlæggende minder de to rigtig meget om hinanden, i det de begge to er såkaldte 2-i-1 støvsuger, det vil sige håndstøvsuger og stangstøvsuger i en. De har også begge to vaskbart filter og en kapacitet på 0,3 liter. Der er dog også steder, hvor de adskiller sig fra hinanden. Blandt andet har BBH 22042 to hastighedstrin og en køretid på 44 minutter. BBH Move 1N har en køretid på op til 15 minutter og et enkelt hastighedstrin. Til gengæld er den sammenklappelig, så den er nem at opbevare overalt. Begge modeller har fritstående funktion, det vil sige, at de kan stå selv uden en holder, og opladningstiden er på 12-16 timer på begge. Vi har spredt lidt snavs, så vi nu kan teste, hvordan støvsugerne i virkeligheden fungerer. Vi starter med at køre med BBH 22042. Det er den af de to med den lange batterilevetid. Man må sige, at støvsugeren her suger rigtig godt, og samtidig er det et rigtig lækkert touch, at man nemt lige kan få den ud, og så er det en håndstøvsuger. Vi vil nu prøve fuldstændig samme test på BBH Move 1N. Den her støvsuger gør det fuldstændig lige så godt. Vores test viser altså, at de to støvsugere suger lige godt, og konklusionen må derfor være, at har du brug for en stangstøvsuger med rigtig lang drifttid, så er det et godt valg med BBH 22042. Har du derimod brug for en stangstøvsuger, som er fleksibel og nem at opbevare, jamen så skulle du tage og vælge BBH Move 1N. Uanset hvilken af dem du vælger, så får du en rigtig god stangstøvsuger.